sidste gang på Solgården. Den underlige landbetjent kiggede forbi og vil simpelthen gennemgå hele virksomhedens areal for fejl og mangler. Her der påpegede han, at der er alt for mange døre, der stod åben, samt der skulle være opryddet, hvis han fortsat at drive virksomhed i Marble Manor. Var det mon Molles gamle chef Halfdan nede fra Solgården, der havde en finger med i spillet? Det vides ikke, men mon ikke vi finder ud af det, for nu er det blevet december. For pokker, jeg skulle da sovet over mig. Øj, hvor er det koldt i dag. Det var det helt føles virkelig som minus 5 grader eller et eller andet. Holdt da helt op. Nå, så er off-season officielt skudt i gang. Jeg har ikke med 3. Det er satme også lige kun kørt lidt rundt. Hold da helt op. Nå, det var jeg lige skulle få kørt den her væk. Nu sagde den, der er gæster. Nej. Det er sgu da Kim. Hvad pokker? Dag Kim, nu er der en ordentlig maskine, du kom med der. Det var chefen. Han synes lige, vi skulle opgradere vores gravmaskine. Så jeg har været nede og bytte den der gamle New Holland, så sådan en fin stor en her. Hold da helt kæft, mand. Selvom det er jo normalt ikke størrelsen, der gør det, men det er det så lige med sådan noget her. Hvad skal I bruge den til? Til at mude hos køerne. Nå, I har sgu da kun sådan hvad? 3 køer eller et eller andet? Nej, vi har 12. Nå. Har I 12? Men, nå. Men de lukker ed og hug med meget lort ud, kan jeg godt sige dig. Nå for pokker. Ja. Jamen, hvad kan jeg hjælpe dig med? Altså, jeg lige mødte ind, så jeg havde en travl dag. Jamen, jeg vil høre, om du har nogle piller eller paller på lager. Piller? Ja, også nogle træpiller, hvis du har det. Træpiller? Ja. Men mest af alt nogle paller. Kan du bestemme dig, om det er paller eller piller? Altså... Fordi at jeg ikke nogen pusher. Mange år siden og sådan noget. Så paller. Jamen jeg paller, tak. Jamen det kan sgu ikke hjælpe med. Du kan se her. Den står på et rødt, det er stort fedt rundt 0. Så jeg kan sgu ikke engang lave nogen, før jeg får noget træ og sådan. Ja, det kan jeg også. Hvad fanden skal du så lige være her til vinter? Jamen det er jo ligesom det. Der er noget skidt. Jeg har faktisk lidt en forespørgsel, men det er sådan, det er lidt, ja. Jeg vil prøve mig med nogle juletræer. Det tror jeg, du kan. Det er jo vinter, så det ja, tror jeg. Ja, det er jo 1. december og sådan noget, så. Ja, det er jo lige det. Så hvis der er sådan, at du, hvis du hører om nogen, der mangler juletræ, så må du endelig sende dem herop. Jamen, det skal jeg nok, men jeg tror da nok, kommunen og sådan noget, de kan nok godt bruge et til byen. Ja, det er jeg ikke i tvivl om. Men hvad, altså, hvornår skal du bruge paller? Fordi altså, det kan være, at jeg kan få noget hjem, og så få lavet nogen til dig. Vi har en stak dernede, så en gang efter nytår, tror jeg måske senest, vi skal bruge dem. Nå, jamen så kan jeg, jamen snild nok, det kan jeg godt få leveringer hjem på. Det er bare det, hvis der er sådan, jeg skal have dem hasteleveret, så bliver det sgu lidt dyrere og sådan noget. Vi skal bruge penge på julegaver, så det går ikke, det bliver dyrere. Ja, det er jo det. Så, nå, jeg må nok heller lige få flyttet den her. Ja, så tager vi dem på januarudsalg. På januarudsalg. Jeg kan nok ikke levere i så gode... Det kan jeg sgu nok ikke. Ej, pjat med dig. Hvad pokker, jeg synes ikke, jeg kan løfte gaflerne. Nej, de står der godt nok noget stille, synes jeg. Jeg kan ikke løfte dem. Nej! Hvordan skal jeg kunne drive virksomhed uden min... Nej! Det er ikke nemt. Ej, det er noget møg. Ej, det er altså ikke godt, det her. Holy moly. Ej, jeg kan også se, de er helt rustne her i... Ja. Hernede. Det er helt ondt. Ej, fuck. Den er helt gal. Og kablerne, de ser også ud, om de har set bedre dage. Jamen, den har også gjort det godt i den første sæson her. Det er jo det. Ej. Ej, jamen. Det er sådan en Manitou, det havde nok været bedre, at det var en Toyota. Hold da kæft, det er ikke sådan, I har en traktor til overs nede på Solgården, jeg kan låne. Ja, vi har jo en del traktorer, så, ja. Så det kan godt ske, vi kan finde ud af noget, men du skal jo, du ved jo, hvem du skal snakke med om det. Yeah. Ja, hvad, det han sidder lige, vel og spiller Monopoly, eller hvad fanden det er? Ja. Eller han talte faktisk noget om, at her i de her kolde vintermåneder, at så vil han købe et basketballhold, og så få dem til at underholde ham ned på et basketballbane. Nå. Noget med, at han havde fundet et eller andet sted, hvor man kunne købe dem billigt. Han er kræftet med underligt. Nå, jeg skal lige op og aflevere den her ved forhandleren, så... Men jeg kigger lige ned på Solgården. Det er bare i orden. Ja,
Skide godt. Vi snakkes ved, Kim. Det gør vi. Moin. Ja, moin. Deroppefra. Sæt, jeg så godt nok, det er koldt. Jeg synes, det føles som sådan 2-3 minusgrader. Puha. Nå. Ja, men det er bare, okay. Jeg lærte faktisk et trick engang. Altså, hvis jeg lå værd med at tænke over, at det var koldt, og bare slappet af, og lå værd med sådan spænde, så fryser man faktisk ikke så meget. Og det hjælper faktisk lidt. Bare tænk på noget andet. Åh, John, det er. Hold da. Nå. Hej, Halvdan. God morgen. Du ser sgu da godt ud i dag. Ja, jeg ville sgu sige det samme. Ja, blå, det glæder jeg dig. For pokker. Ja, ja. Ja, hvad render du rundt og laver? Jamen, jeg var lige nede for at inspicere køerne. Nå. Jeg synes, det var en god morgen. Infident, altså... Så. Nej, du laver ikke noget seksuelt med dem, vel? Nej. Hvorfor tror du sådan noget? Tænk. Det er bare sådan med ord, jeg er ikke så god til ord. Inspicere betyder det ikke, at du sådan... Eller? Du tænker på inseminere? Ja, præcis! Ja, det er ikke det, du laver. Det er som Birk, han gør med Christiane hele tiden. Nå, var det ikke bare i LaLandia og sådan noget her i sommer? Jo, det siger de jo. Men hvis man, altså, sådan som de tager, så skulle man tro, de ønsker for et helt fodboldhold. Apropos, har du hørt, jeg har købt et baskethold? Og du købte bare... Hvad? Nå? Ja. Hvad er det for nogen? Jamen, Marvel Sons, det bliver rigtig godt. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig godt. Men jeg mangler lige en træner. Jeg skal finde en rigtig god træner. De skal være gode, så de kan vinde og tjene en masse penge. Nu når du siger gode træner, der kommer Kim. Hvor sådan der. Goddag, I to. Goddag, Kim. Godmorgen. Jamen, det er fordi, Kim han var over for at hente nogle, eller for at bestille nogle paller til jer. Og så min truk, den har kraft der med, at man går i stykker. Jeg kan ikke løfte med den. Så var det måske, jeg tænkte, at det var vel også sådan lidt off-season for jer, om man eventuelt kunne låne en traktor, og så kunne jeg jo give noget rigtig meget rabat på de paller, for eksempel. Det kan vi godt lide. Hvad, Kim, har vi noget? Ja, men altså, vi har jo Fiat'en, han kan låne. Det er en formidabel idé. Nej, det mener jeg ikke seriøst. Jeg er lige ved at sige, at han kan faktisk få lov til at købe den for en tus. Ja, yeah, god gammel maskine. Den er... Okay, så hvis jeg giver jer 1000, så er det min, så? Ja, så er fjerden din. Men der er selvfølgelig en klausul. Ja, hvad er det så? Ja, det er, at du må ikke sælge den videre. Nej, det er det. Hvad med at køre den på genbrug? Må jeg det? Ja, det går... Nej. Nå. Men jeg skal bare holde den på min grund, så. Ja. Er det okay med dig, chef? Eller hvad? Ja, det synes jeg, det er da fornuftigt. Ja. Ja, så siger jeg deal. Jeg skal bruge noget maskine, så er lige meget, hvor ringen der. Ja. Og så er det selvfølgelig uden med returret, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det. Nå, jo, hvad skal... Er det bare noget mobile pay, eller hvad? Ja, betaler du bare til chefen der, så tror jeg, vi kører. Så, værsgo, Halvdan. Tak skal de have. Nå, hvor står den så hen? Den står inde i laden herovre. Åh, jeg kan næsten se den op. Satan der. Den fine gamle maskine, den er du så glad ved. Ja, det... Hold da helt op. Nå, jamen det kan være, har vi nogle nøgler? Ja, den kan du få lige her. Værsgo. Jo, tak. Kan jeg så gå ind i den så bare? Det burde du kunne her. Det kan godt være, at nøglen den binder lidt. Sådan der! Satan! Nå, spinder den? Selvfølgelig, det er fjerten. Hold da helt op. Ja, jamen den kender jeg jo alt for godt. Ja. Det er rart at se jer sammen igen. Ja, så... Det virker gode minder. Ja, men det er godt. Vi ses. Tak for handlen og sådan noget. Ja, det er også, der takker. Ja, vi ses, Halvdan. Ja, og farvel. Åh, det var det. Og med
heldig, at jeg lige kunne finde den her oppe ved forhandleren. Fordi så kan jeg bare bruge den til at fragte mine paller frem og tilbage. Det var faktisk pishamrende god idé. Jeg er faktisk lidt stolt af den. Ej, hvad sagde den ringen til? Hvad fanden er det? Det er et udenlandsk nummer. Ja, Mollegården, det er Molle. Ja, hej. Du taler med Jaktan. Jeg har set, at du har en savmølle. Nej, jeg har et savværk. Ja, okay. Yes. Det er fordi, jeg har jeg sælger masse træ. Nå, spændende. Og tænkte, det her, det er god tid. Ja, du har lige forstyrret mig i min rød grød med fløde, men det er okay. Nå, det lyder lækkert. Beklager, jeg er ikke god til på dansk. Nå, så du kan ikke sige rød grød med fløde, eller hvad? Jeg kan godt prøve. Rød grød med fløde. Åh, du eddermame tæt på. Hold da op. Det er svensk og dansk. De er lidt tæt på hinanden. Ja. Nå, men du kan sælge noget træ, kunne jeg forstå. Jo. Ja. Jeg kan tilbyde et ton til 35.000. Ah, det er satme godt. Det er lidt svært at drive forretning med de priser, der. Det må du kunne gøre lidt billigere. Ja, hvad har du tænkt dig? Jamen altså, nu er det jo sådan lidt jul og sådan. Eller julen står lige for døren. Det fejrer jeg vel også deroppe, tænker jeg. Så i hvert fald 10.000 måske var et ton. Og det er alt for lidt. Et ton det er alt for lidt. Det er helt enig. Især til de priser. Det holdt op. Ja, men jeg har også familie. Jeg skal også tjene lidt penge. Nå, hvad har du af familie? Og jeg har min kone. Din kone? Nå, ja. Gertrud. Nå. Ja, og vi har to dejlige børn. Nå, hvad hedder de så? Emma og Håkon. Håkon? Nå. Ja. Ej, det er sjovt. Jeg har altid tænkt på Håkon. Det er jo så et norsk navn. Ja, vi bruger det også her, ja. Nå. Ja. Men hvad siger du til 25? 25? 25.000. Jamen det er sgu stadigvæk, altså så er der også fragten, jeg skal betale, du ved, og sådan noget. Det har sgu lidt svært, altså det er jo fordi, at jeg jo lige startede her i år jo. Det er ikke fordi, at der lige er alt for meget profit i, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, det er hårdt at starte. Ja, det er det nemlig. 20.000. Altså nu manflytter du lidt med mig. Det gør du altså. Ved du hvad, jeg har 20 juletræ. De er næsten klar. Nå? Jeg kan putte dem med. Du kan bare lige plante dem, de skal lige have det sidste, så er de klar. Okay. Til salg, så kan du få dem med også, for 20.000. Og så plus det der ton 3, eller hvad? Ja. Hold da helt op. Jamen, ved du hvad, jeg synes bare, at vi har en idé, vi har en deal, det har vi sgu. Det var fandme, ja, hold da helt kæft. Hold kæft, det trumfkort, du kom med der. Hold da helt op. Jamen det vil jeg sygt gerne have. Jamen hvornår kan de være her i Danmark så? Jamen jeg har en bil der kører i den her uge. Ja. Så i løbet af næste uge skulle de kunne være der. Og så en 7 dage fra dags dato af? Ja, cirka. Cirka, okay. Hvordan leverer du hele til pladsen, eller skal jeg hente ved terminalen i Hirtshals, eller hvordan? Vi kan godt sige, at det kommer helt ud til dig. Den kommer helt ud til mig. Vi kan lige skrive sammen på mail, ja, for at få det hele på plads. Ja, men det er bare mollesnabla@mollegården.dk. Mollesnabla@mollegården. Ja. Ja, jeg sender dig et tilbud, og du kan lige skrive tilbage. Så accepterer jeg den, og så er vi i gang. Ja. Og dato. Super, du skal have tak for opkaldet i hvert fald. Fantastisk, og glædelig jul. Ja, glædelig jul. Hej hej. Tak. Hej. Damn, 20 juletræer, så lige 1. december. Holy shit. Hold da helt kæft. Det var fandme fedt. Jeg havde godt nok... Nej, jeg er helt op. Jeg er helt op at ringe. Hold da helt op. Nå, 7 dage, så jeg skriver lige i min kalender her, at vi får en
Sådan der. Sådan, vi får læst 3 hjem, og så kan Kim få sin paller og alt sådan noget. Ej, det bliver skidhamrende godt, det her. Nå, Halvstand, så fik vi ham sgu snydt til at tage den der gamle fjat der. Ja, det gjorde vi. Det var godt, vi kom ind med det gamle skrum. Ja, den skulle snart til syne. Ja, og så selvfølgelig også fjatten. Ja, ja, jeg ved godt, hvad du mener. Men ja, han, altså, fjatten, den skal snart til syne, og den går ikke igennem. Nej, der er jo alt muligt galt med den. Ja, og han har ikke fået papirerne på den, så han ved ikke, den skal til syne. Landbetjent, vi kan tage ham når som helst. Ingen kvittering, ingen returret. Tag den mulle.